Hej og velkommen til NemExcel. Jeg er sindssygt glad for at have dig med her i dag, og jeg håber, at jeg kan være med til at inspirere dig til at bruge Excel som det fantastiske værktøj, det er. Kort, så hedder jeg Mark, og jeg er stifteren af NemExcel. Jeg arbejder til daglig som supply chain manager i en elektronikvirksomhed. Jeg elsker Excel, og jeg motiveres ligeledes af at hjælpe andre. De to ting kan jeg kombinere i mit arbejde med NemExcel. Og det er netop det, der er årsagen til, at jeg sidder her i dag og taler med dig. Excel er et værktøj med uanede muligheder. Og jeg vil i dette kursus fokusere på de områder i Excel, som jeg i min hverdag drager stor nytte af. Der vil løbende lægges nyt indhold ind, da Excel ligesom meget andet også hele tiden udvikler sig. Jeg glæder mig til at være en del af din Excel-rejse. Vi ses.